Så er det klokken 10. Hva? Mm. Og det er påske lige om et øjeblik. Er det ikke fremragende? Vi mangler ikke Felix, men han er lige på trapperne. For han trykker lige på en knap herovre, kan jeg se. Bum, så står det ikke lige og zoomer ind og ud. Han kommer lige op. Han skulle selvfølgelig lige på som sædvanligt på toilettet inden vi går i gang. Velkommen til. I dag, som nogle af jer måske har set i indholdsfortegnelsen, så skal vi tegne Snorlax. En Pokémon? Snorlax. Vi tegner en robot. Vi tegner en cykel. Og så skal vi tegne et par børn fra den nye film om corona til børn, om hvis forældre arbejder i sundhedsvæsenet. Den hedder Vi passer på dine forældre. Dem har jeg lovet, dem der har lavet filmen, lige at tegne, fordi det er så fin film, og jeg linker til det herude i kommentarsporet efterfølgende, så I kan gå ind og se, den var lige et par minutter. Den synes jeg, I skulle tage at se sammen med jeres børn. Den er nemlig rigtig, rigtig fin. Vi vil sige velkommen til vores online tegneskole. Felix, han kommer lige om et øjeblik. I dag, som vi lige sagde, så tegner vi. Og vi kan lige starte med at sige, I vælter allerede ind. Hejsa er med jer alle sammen. Ida, Hanna, Liva, halløj fra Bettina og Nana, Katrine og Markus, og godmorgen hjemme hos Morten. Og Asger er med fra Hvidovre. Det er altså fremragende. Det her ville jo ikke være det samme, hvis ikke I var der. Og Lauke og Sara er også klar, kan jeg se. Og så skal vi selvfølgelig også, det er ret vigtigt, så skal vi selvfølgelig også have afsløret, hvem der har vundet de plakater, vi satte i gang i går. Og Buster og Sylvester også med, nu kommer Felix, kan jeg høre. Vi havde jo en lidt hektisk dag i går. Vi lavede jo tegneskole to gange, fordi vi var inviteret ind til at tegne. Og jeg så, nogle af jer var med. Hvor var det fantastisk, I var med. Det er lige noget, det er sådan noget iste. Vi tegnede for Smilfonden også, som vi sagde i går. Det var en rigtig, rigtig god oplevelse at få lov til at tegne for en fond, som gør et godt stykke arbejde for kronisk syge børn. Nu er det gået 2 minutter. Lad os komme i gang op. Det er godt at se. Der står, de er der samme med Villas og Alfred. Render sig klar igen, og Alma er med, og køkkenbord fyldt med papir og blyanter. Det er godt, Jacob. Jeg synes, på smag skum. En reklame for knopper. Godt, lad os komme i gang. Og jeg synes, vi ligger ud med at tegne Snorlax. Snorlax. Jeg siger forkert. Snorlax. Du sagde ikke Snorlax. Ja, det var fordi, jeg lige læste noget med knopper. Nord og Elvin er med igen, og Emilie er klar. Tristan og Elise er klar. Hvor er det fedt, I med? Drenge, er I klar? Har I blyerne klar? Fælles, husk, når du stiller koppen, så sæt den lige så stille, så den ikke larmer ind i mikrofonen. Og prøv at se, hvad vi har stillet på bordet lige. Nå ja, ja ej, det skal vi lige have. Vi har flag på bordet i dag, og hvorfor er det, vi har det? Hva? Fordi at morfar, han har fødselsdag. Det er fordi morfar, han har fødselsdag. Yes, perfekt. Så det har vi selvfølgelig med, for vi har ringet og sunget for ham i dag, for vi kan jo ikke komme hjem til ham, men vi har sunget for ham her til morgen. Super. Snorlax. Han ser sådan her ud. Han starter en Pokémon, ja. Vi laver lige sådan en lidt en rund firkant her til at starte med. Han er faktisk helt buttet. Han er meget buttet nemlig. Men vi starter lige med at lave hovedet som sådan lidt en firkant. Det er en stor, tyk bjørn. Ja, det er det nemlig. Jeg var inde og lede lidt efter ham for at se, hvordan det lige hang sammen. Hej Claus Johansen. Og søde Frederik Molle, sidder du hjemme sammen med Jack Claus? Hvor hyggeligt. Han har lidt, vi starter lige med at lave lidt firkant hoved her, og så har han nemlig sådan en stor tyk krop, som er rund, ikke? Lidt rund. Vi tegner lige nogle ekstra former på, når vi kommer videre her. Men han sidder sådan lidt ned. Og hvad siger sådan han? De siger vel de der navne, de har. Snorlax. Gør den ikke det? Eller snor, siger den måske. Jeg er ikke så god til Pokémon, men det tror jeg, drengene er. Far, og så har vi. Du kan tegne sådan nogle tegn op. Og ligesom den sover. Mm. Og sådan nogle sætter. Hvor den sover helt. Nå, ja, selvfølgelig. Og hvor I søde, I siger tillykke med mor, for det er vi glade for. Vi håber måske, han kigger med. Det tror jeg, han gør engang. Men. Så tager vi lige her ned og tegner sådan et par cirkler her, som er Snorlax's fødder. Nu tegner vi nogle detaljer på. Den ser sådan lidt kinesisk ud. Ja, ser lidt kinesisk ud. Det er fordi der Pokémon, jeg tror, det er sådan et japansk koncept. Men vi skal lige have Snorlax, han er ikke sådan helt firkant ud. Han har nemlig sådan lige nogle trekanter heroppe på, ligesom sådan nogle ører, tænker jeg. Sådan der. Og så har han herinde i hovedet sådan et ligesom så nærmest et McDonald's M. Sådan her. Sådan her, ikke? Inde i ansigtet. Vi tegner selvfølgelig op en sort lige om lidt, så den bliver lidt nemmere at se. Så har han nemlig sådan, fordi han sover, så øjnene de er lukket, så er det bare sådan et par streger. Og så har han helt lige i munden her, med et par sådan spidse hugtænder i.
Ikke? Mm. Så her på maven, der har han lige sådan en plet, der viser, at det er maven. Og så selvom han sover, har Rasmus fra Odense, hvor dejlig med, Carla Mathilde og Lucia også med, Clara Sofia, far er klar, og Mon Signe, Øland, Christiansen og unger også er med, det håber vi da selvfølgelig også, ja, det vil da være mega dejligt. Så prøv at se her, så skal vi lige have, selvom han sover, så har han lige den ene arm op i luften her, og det er sådan en halv, det er sådan en halvbue. Nej. Hvad er det så? Men han har ikke en arm op i luften. Om det har den her lige, og den anden arm, den hænger hernede ved siden af. Og Snorlax, han har sådan fem små trekanter, som er klør på fingrene, ikke? Og så mange af dem, vi lige kan se her ved siden af. Så har han hernede på fødderne, der tegner vi en stor trædepude lige her i bunden af foden. Og så har han lige sådan tre cirkler-agtige, som er hans tær. Og Karoline, på nu 8 år, ja, du havde fødselsdag den anden dag igen, tillykke med det. Fra Haderslev, hun er også med i dag. Og så tegner vi lige de her tre klør, han har på højre fod også. Så tegner vi lige her nedenunder, tegner vi sådan en halvcirkel, sådan. Det ser ud, som om han lige kaster lidt skygge på jorden. Og så tager vi selvfølgelig... Jeg starter altid med at tage den forkert. Nu lægger jeg den over. Så tager vi den sorte tus, og så tegner op. Og så skal lige den her firkantede hoved, det skal lige rundes lidt. Vi skal lige runde lidt nogle af kanterne, så den ikke ser alt for firkantet ud heroppe i hovedet. For den er sådan lidt rund i det, ham. Snorlax. Og så det her... McDonald's M. Tror du mangler de der sætter? Ja, dem laver vi til allersidst. Og så hans soveøjne, som er sådan nogle streger. Asger Villas og Magne kigger også med. Der er allerede gået 7 minutter. Tiden flyver bare, når man hygger sig. Og munden med hugtænderne. Du ser, smak, det er helt skat. Så tegner vi lige her ved mausen. Den her form her. Så er der den der. Og hans tykke krop. Tegner vi ud her. Og der lige der, og her kommer den ene arm ved siden af. Med fingrene på. Så kan vi lige tegne den anden arm, buen op her. Hans ben, de er helt vildt store. Er det det? Jamen, nu sidder han lige nede, så er det svært at se, hvor store hans ben faktisk er. Og så tegner vi lige de her fem takker, som er hans fingre. David er med, Amanda er med, og Michaela er med. Og så ser, nej, hvad står der? Michaela, se her. Han lærer en at tegne. Ja, det er det, vi gør. Det gør vi faktisk. Vi er jo faktisk tre, der sidder her og tegner, ikke også? Så skal vi lige tegne fuserne her. Vi tager lige de her klør først, fordi de sidder sådan lidt ind over cirklerne. Sådan der. Skal vi ikke spille det der, vi spillede med Sylvester? Og, ja. Det der, som vi snakker meget spil herhjemme. Lige nu var det Fishing Simulator inde på Roblox, I sad at spille? Ja, nej, det der, som vi spillede i går. Inde på Fortnite. Mm. Nå. Og så tager vi lige en anden fod her, og tredje puden. Fortnite fylder selvfølgelig, det har vi vist sagt nogle gange, det fylder lidt herhjemme. Det gør det sikkert derude i familierne, hvor I har nogle drenge, tænker, og også piger, tænker. Så tager vi lige den her, han sidder på under. Og så, nu må jeg faktisk tilstå. Jeg er slet ikke sikker på, at jeg ved overhovedet, hvilken farve Snorlax han har. Men vi skulle lige tegne med. Han er blå. Det kan være, der er nogen, der ved det. Vi tegner i hvert fald lige sådan nogle sætter her. Det viser alt. Når man tegner sådan nogle sætter, så ser det ud, som om man sover. Og måske endda snorker lidt, ikke? Og Astrid og Magnus er også med i dag. Hvor dejligt. Det var i hvert fald, der var nogen, der havde spurgt til Snorlax. Nu har vi tegnet ham. Han er lige her. Snorlax. Perfekt. Så vil vi gå videre til noget lidt andet. En cykel. Cykler, ja. De kan faktisk godt være lidt svære at tegne. Cykler, de kan faktisk godt være lidt svære at tegne. Jeg begynder allerede. Du begynder allerede. Men der er i hvert fald på sådan en cykel, der har vi i hvert fald nogle hjul, ikke? Vi kører lige over på. Der har vi i hvert fald sådan nogle hjul. Og den larmer sådan, når du sætter den, skat. De er runde, ja. Vi starter med det første hjul. Og det kan godt være svært at tegne sådan helt runde cirkler. Nu det var Claus Johansen, han griner af mig nu, for han er matematiklærer. Det er ikke sikkert, at man siger runde cirkler. Det ved jeg ikke. Jeg ved faktisk ikke, hvordan man siger. Og så tegner man baghjulet, som også er rundt. Inde i hver hjulene, der tegner vi en cirkel mere.
Sådan der. Så ligner det faktisk sådan et par øjne. Kan I se det? Her, ikke helt midt imellem, tættere på baghjulet, der laver vi en lille cirkel, men lidt større end, den, der er inde i hjulet. Okay? Så gør vi det her fra forhjulet. Så laver vi en streg op. Min, det er en motorcykel. Det er en motorcykel, du tegner. Og hvor er I søde, Loa, at det er højdepunkt at tegne med os. Det er vi bare så glade for. Det er også vores højdepunkt at få lov at tegne med jer. Det betyder rigtig, rigtig meget. Så se her. Herfra lige lidt over hjulet, og så ned til den cirkel her, der tegner vi lige en streg også. Vi er ved at tegne, nu er vi ved at tegne stellet på cyklen. Og herfra, der går ikke lige op, men sådan lige lidt skråt op en streg mere. Så må du ikke tale til dem. Til hvem? Skråt op til dem. Fordi... I fjolle. Alfred, han er Pokémon-fan, siger det hjemme med Majbrit. Så blå og hudfarve, siger han. Og det er jo sådan... Vi vil jo bare mega gerne have, at I lægger tegningerne ind i kommentarsporet efter vi... For vi kan ikke lægge dem, mens vi livestreamer. Det ryster helt vildt, når du gør det, skat. Men bagefter, så læg dem ind, så vi kan se tegningen, og I må meget gerne farvelægge dem. Vi elsker at sidde og kigge på alle de fantastiske tegninger, og alle de steder, I sidder og tegner, når I lægger det ind. Vi har set tegnevægge, vi har set køkkenbord, vi har set stuer fyldt med tegninger og tusser. Og det er helt fantastisk. Det vil vi så gerne. Så læg dem endelig op, og med farver på, så kan vi også blive klogere på, hvordan alle de forskellige tegninger, de ser ud. Godt, vi fortsætter lige her med cyklen. Så skal der selvfølgelig en streg over her. Jeg startede helt forfra. Du startede helt forfra. Så skal vi her over fra den her midten af cirklen, og så lige herud. Du må seriøst ikke tale sådan til den. Nej, nej, så du. Hold igen. Og så op til under her, der sætter vi en streg mere. Den kan godt være lidt svær at huske, men det kan man sige, det gode ved at tegne, det er, når kroppen lige har prøvet det en gang, så er det nemmere at huske næste gang. Hvad med... Og så kommer lige sådan en lille sadelstang og en sadel. Det er sådan lidt en trekant, ikke? Man må altså ikke sige. Nu skal I to holde igen. Og så heroppe har vi styret. Så tegner vi lige, sådan at man kan se, det er et styr. Nu er det sådan her en cykel, ikke? Og de er ikke helt så flotte og runde, de her. Det gør ikke så meget. Her mellem de to cirkler, der laver vi lige en streg, fordi der skal kæden jo være. Ikke? Og så skal vi have nogle pedaler på. Fra midten af den midterste cirkel, der laver vi en streg ned og putter en firkant på. Ikke? Og lige bagved laver vi en streg op med en firkant på. Så har vi sådan set... Det meste er en cykel. Vi lige fået en forlygte på, en cirkel her og en baglygte på der. Og så her nedenunder laver vi en sådan stor ovale, så det ser ud som om der er lidt skygge. Forlygter. Kan I sige, hvis man cykler uden forlygter? Ja, prøv lige at sige, hvis I cykler uden forlygter. Ja, men vi skal have lys på. I hvert fald, når, hvordan er det? Ved I, hvornår man skal tænde lyset herhjemme? Hvornår skal man have lys på sin cykel? Om aftenen. Altid. Nej, faktisk ikke altid. Det skal man, når gadelamperne de tænder. Så skal man tænde sit lys på cyklen. Nå, nu tager vi en sort og så tegner den op. Og cykler, de kan jo være... Ja, de kan jo være i alle mulige farver. Så kom med nogle gode bud på, hvordan cykler kan se ud. Det glæder mig til. Min skal være grøn. Din skal være grøn, ja. Hvad farve er din cykel egentlig, Felix? Sort og grøn. Yeah. Ja. Det er fordi, sådan. Grøn er min yndlingsfarve. Grøn er din yndlingsfarve? Åh ja. Er der nogen af jer derude, der har nogle yndlingsfarver, så vil vi da også utrolig gerne høre, hvordan det går. Går det lidt hurtigt, Ville? Så kan far tegne... Du kan bare tegne en yndlingsfarve. Så kan jeg tegne en yndlingsfarve og male den. Jeg håber, kan man sige, at Vilas og Majbrit, vi tegner selvfølgelig op først med blyant, så I lige kan se og forstå, hvordan formerne er i den. Og så tegner vi oven i den igen med det sorte, så der skulle gerne være sådan en nærmest en dobbelt mulighed for at følge med. Og altså, vi gør alt, og vi bestræber os selvfølgelig på at tegne så langsomt som overhovedet muligt, så alle kan være med. Men ellers skulle der være en enkelt tegning, der smutter, så ligger de jo heldigvis herude på Facebook-siden bagefter, så man kan gå ind og se den igen. Så tegner vi lige her ved, hvad er det nu, det hedder? Det hedder tandhjulet. Ja, kan vi godt tegne slim næste gang? Om vi kan tegne slim? Mm. Det ved jeg, det kunne vi da måske godt. Så tegner vi kæden ned her og rundt om baghjulet, aksen her. Og så tegner vi hjulene op. Sådan der. Jeg kan bare og det andet hjul. Køre rundt om. Hvad kan du høre? Køre. Det kan være lidt svært at tegne de der sådan cirkler. Man må godt, nogle gange må man godt snyde, og så tage et eller andet og tegne efter. Så tegner vi sadelstangen og sadlen op. Baglyset og forlyset. Og så lige den her skygge, som cyklen kaster ned på jorden. Okay?
Magnus siger grøn og sort som den mountainbike, han fik i fødselsdagsgave i onsdags. Perfekt, Magnus. Det lyder lidt, det lyder lidt som din cykel. Gør det ikke det, Friis? Ja, lige præcis. Jeg kan lige hente den. Ej, du behøver... Jeg tænker ikke, vi skal hente din cykel herinde nu. Den står ude i garagen. Så kan jeg bare lige tage det der, kamera, og så tage det med ud til cyklen. Ej, ikke i dag. Det var ellers en super god idé. Her var vores bud i hvert fald på en cykel. Det var noget med, der var en, der havde ønsket den, og måske skulle bruge den i en opgave. Kan det passe? Det kan jeg faktisk ikke lige huske. Vi får, kan man sige, vi bestræber os på at læse alle de kommentarer, der kommer, og svare på dem alle sammen så godt vi kan. Det håber jeg. Er det der kaffe? Prøv at sætte den i skat. Det er sådan noget. Det er ligesom, jeg havde ikke lige, mor havde lige taget det sidste kaffe med, så jeg blev nødt til lige at lave sådan en kop kakao. Ja. Og må vi også gerne få kakao? Får vi bagefter. Jeg prøver at tegne måske bare en enkelt tegning i 3D, for eksempel en bygning. Oh, det kunne vi måske godt. Måske ikke lige i dag, Camilla, men det vil vi gerne, tage med. Kan man sige, ellers bestræber vi os også på at holde tegningen så simple, at alle kan være med. Men derfor kan vi godt prøve at bygge noget op. Jeg kan godt lave en lille sådan intro til, hvordan man laver noget i 3D, i hvert fald i firkanter. Det kunne vi godt gøre. Godt, nu skal vi til det. Der er også en, der havde brug for at tegne en robot til i dag. Jeg har i hvert fald noteret mig, at både cyklen og robotten var der nogen, der skulle bruge helt specifikt i dag. Den robot, vi har valgt at tegne, den ser sådan her ud. Så starter vi med en firkant. Det er robottens hoved. Og dem glæder jeg mig mega meget til at se. Dem glæder vi os helt vildt meget til at se, hvordan I får dem lavet og faglagt derude. Så laver vi en firkantet krop nedenunder os. Lidt mindre. Jeg kan godt lide dem, når de har sådan lidt store hoveder. Så laver vi et par firkanter her nedenunder som ben. I begge sider. Grunden til, at vi gør det her med blyant og tegner op, det er for at få den der forståelse af, hvordan tingene er bygget op af firkanter, cirkler og trekanter. Fordi dem kan vi. Far, dem det der kan du godt se, at det der det er et E. Ja, det kan jeg faktisk godt se, Louis. Du vælger, at det ligner nærmest skråskrift, det du sidder der. Skråskrift. Maja beskriver, at Alme hun elsker også, når vi snakker om Fortnite. Hun er også stor fan af spillet. Ej, det tror jeg. Jeg tror, der er rigtig mange børn derude, der er det. Godt, se her. Så på siden af hovedet, der har de lige sådan nogle... Det var en pige, ja, det var Alme. Der har de også sådan nogle firkanter her. Det er sådan ligesom, robotter har jo ikke sådan rigtig ører, men de har måske sådan nogle, skal vi sige med sådan en streg, sådan en antenne på. Og det har de begge sider. Jeg sidder og laver robotlyd. Ja. Og det får den også lige oven på hovedet, der får den også en antenne med sådan en op her. Så kan man tegne alle mulige former. Her man kan måske tegne, hvis man synes det skulle være en pigerobot, så kan man måske tegne hjerte, eller man kunne tegne, det ved jeg ikke, en cirkel, eller hvad man lige har lyst til her oven på hovedet af den. Eller skelethud. Eller skelethud, hvis man synes, det kunne være sejt. Så giver vi den her robot, den får lige sådan nogle store cirkler her som øjne. Så laver lige sådan noget herinde i øjnene. Og så en masse genskin ind i de her fine robotøjne, ikke? Det er nogle cirkler, jeg laver inde i der. Og så får den lige sådan en lille sød mund her. Dem kan man også tegne, som man vil. Det kunne også være med streger eller, og takker og sådan noget, ligesom om den nærmest har tænder. Her på maven laver jeg en skærm, og der kan man også ind i skærmen, så kan man jo, det kan vi lige gøre bagefter, så kan man jo tegne eller skrive eller gøre et eller andet derinde i. Her på siden af benet, der sætter vi også lige sådan en kasse. Man kan lave sådan en hjertepuls. Ja, så man kan tegne hjertet. Det vil vi lige gøre. Så kan man tegne hjertet her. Dut. Det er da meget fint, ikke? Så skal det sådan en pumpe. Bum, bum, bum. Det kan man gøre sådan her. Bum, så kan man putte sådan en streg på. Det er nemmere at se, når man tegner op. Så skal vi have nogle arme. De er sådan lidt mere bløde i det. Hvad mener du? Det er sådan nogle pølser, vi lige laver her. Pølser. Ja. Den anden arm, den går op af. Hvad skal du sige til dem? Felix, hold nu op, skat. Sådan her. Og så har de sådan nogle, de har sådan nogle robotter, de har sådan nogle hænder, ikke? Så dem tegner vi sådan her. Som sådan et tykt U, der vender på hovedet. Og herover i den anden side, et tykt U, ikke? Det kender vi også ud. Og så har det jo sådan nogle streger her, fordi det er sådan et, den er sådan led-agtigt. Tegn lige en streg her til fødderne også. Og så kan man jo putte alle mulige dingenoter på. Møtrik og sådan noget. Dimsenoter. Og så tegner den, står selvfølgelig også lige sådan der. Så tegner vi den op. Om vi kan tegne påskehare. Jo, det tænker jeg godt, men vi tegnede faktisk i en af de første afsnit, Christine, der tegnede vi faktisk en kanin, som blev lidt til en påskehare, og der var i hvert fald nogle påskeæg og noget på, så den kan man selvfølgelig finde, og så prøve at lege lidt med den. Nu tegner vi lige robotten op. Starter med hovedet. Mm. Men det er selvfølgelig ikke en hare. Det er en... Eller det er selvfølgelig ikke en kanin. Kanin, hare, ja.
far, nu er far jo ikke hverken Chris eller Martin, så jeg ved ikke så meget om det, men der er ikke så stor forskel på dem. Er der det, eller det må I selvfølgelig lige rette mig lidt. Han er meget større. Han er meget større og vild, og kaniner måske lidt mindre og lidt mere pjuske. Hvordan? Det ved jeg faktisk ikke. Så tegner vi kroppen her på. Kaniner, det er sådan nogle kæledyr. Vasser og fisser. Vasser og fisser. Hvem er det? Det er snop. Det er sådan noget snop. Ja. Så tegner vi skærmen inde i maven på den. Han er så. Og cirklerne ved øjet. Og det andet øje. Øje. Sådan der. Og så må far lave de her kanter her. De kan lave sådan forskellige farver. Og så tegner vi lige genskinnet her ind i øjnene på den. Sådan der. Den lille mund. Og lige et par knapper herude. Eller hvad det nu er. Så tegner vi de her firkanter herude til antennerne. Bummelum. Og en kurv med påske. Jeg tænker, vi er her også lige... i hvert fald de første dage af påsken i næste uge. Fordi det kan vi godt afsløre nu. Vi har faktisk... vi har fået nogle forskellige henvendelser fra nogle virksomheder. Og en af dem er faktisk LaLandia. Og de har faktisk givet os nogle badebilletter, vi må dele ud. Så dem skal vi i hvert fald lige have delt ud i... Nu er det jo nogen, vi kan dele ud til nogen, som er med herinde i... Skal vi beholde fire af dem? Ej, Silas. Så vi har tegnet den her færdig. Tegner vi lige benene ned her. Kan vi ikke bare lige beholde fire af dem? Ej, vi kan da selv købe billetter til Atlantia. Nu har vi fået nogen, vi kan dele ud. Jamen, vi får sikkert et eller andet af dem på tøft. Det ved man aldrig. Så, og så tegner vi armene her. Og op til de tykke u. Sådan der, som er hænderne. Den anden arm, pølsen her. Pølsen. Og det omvendte u, som er hånden herude. Så laver vi de her streger. Og sådan nogle robotter, de kan være alle mulige farver. Så dem glæder vi os til at se farvelagt. Nu havde vi lige tegnet sådan et hjerte, der pumpede herinde. Så kan man lige lave sådan nogle streger her ved siden af, så det ser ud som om det bevæger sig. Og hvis man laver sådan, at det ligner en skærm, så kan man lige lave sådan et par streger henover her. Så ser det ud som om, der lige er lidt skin eller lidt skær i skærmen. Nej? Og så lige skyggen hernede nu, hvor den står på. Far, har du ikke gået til tegneskole selv, da du var lille? Nej, det har jeg faktisk ikke. Der var ikke, da jeg var dreng, var der jo faktisk ikke engang... ja, det lyder... Nu lyder jeg jo gammel, men det er selvfølgelig også i forhold til... Men der var jo ikke internet. Der var jo ikke sådan noget her. Ej, det drillede ude ved Anna Maja. Men nu er de med igen, og de ser, at vi tegner en robot. Hurra! Det var jeg, der havde ønsket den. Perfekt. Og den er lige her. En fin robot. Det var i hvert fald lige vores bud på, på at tegne robot. Den håber jeg, I synes er ok. Så vil jeg lige tænke jer, inden vi går videre til den sidste tegning, som jo kan man sige, det er ikke sikkert, I kender dem, for det er en helt ny film, der er kommet, som hedder Vi passer på dine forældre. Som jeg lige sagde indledningsvis, der er lige sådan et par børn, som siger farvel til deres mor, som kører på hospitalet og arbejder der. Den er rigtig, rigtig fin. Jeg linker til den derude, men der vil vi lige tegne lige par børn med. Om ikke andet, så er det i hvert fald lige en øvelse at tegne en dreng og en pige. Men hvorfor inden vi lige børn, gør det... Nej, det er lige filmen. Har vi har set den film? Nej, vi har ikke. Har vi ikke set den? Nej. Så gør vi det lige bagefter. Det er også lige meget. Nu vil vi lige fortælle jer, hvem der har vundet de der bondegårdsplakater. Eller rundt om plakater. Der er egentlig bondegård, en superhelt, eventyr og Afrika. Jeg tager ham lige liggende her, så kan I lige se dem igen. Godt, så kan vi nemlig lige se dem her. Og vi har fået Mikkel, som har virksomheden, der laver de her plakater. Eller Mikkel, som laver plakaterne. Han har fået lov til at kigge alle jeres tegninger igennem. Og så har han sendt en besked til mig, hvem der skal have hvad. Og bondegården, som er den første her. Jeg skriver selvfølgelig ude i kommentaren bagefter, hvem det er, der har vundet. Så skal I lige skrive en besked til mig med jeres adresse, det så jeg kan sende til jer. Bondegården, den vinder Hanna. Og det er hjemme ved Tina Breinholt. Så tillykke med det. Så lægger vi lige herovre, passer godt på den. Og superheltene, rundt om superheltene, den går til Buster og Sylvester, som sidder hjemme ved Vibeke Larsson. Ja, ikke? Tillykke med det. Buster og Sylvester, de får den her. Og så har vi rundt om Afrika. Jamen, jeg tror ikke, vi kender dem, skat. Det er nogen, der tegner med herinde. Rundt om Afrika, den går til Astrid hjemme ved Helene Jensen. Så fint, tillykke med det. Perfekt. Og den rundt om eventyret, den går til Asger, som sidder hjemme ved Janni Stjernholm Larsen. Så tillykke med det. Vi skriver det lige herude, Janni. Så får I dem. Perfekt. Ja, Janni, det hedder vores mor også, ikke også? Så sidder lige stille, så ikke sidder vi på skat. Super, tillykke med det. Jeg vidste ikke, så er det jeg i hvert fald lige... Nej, det tror jeg heller ikke, du har. Jeg tror, det er en anden Janni, der sidder derude.
Det er jeg ret sikker på, det her. Men lad os gå videre, og så tegne de der par børn fra filmen. Jeg ved faktisk ikke engang, hvad de hedder. Nu havde jeg bare lovet Søren, som har været med til at producere filmen og tegne dem, så vi lige kunne skabe lidt opmærksomhed om det her, hvis der er nogle børn, der går lidt bekymret for, hvad der sker, hvis mor og far arbejder på hospitalet. Vi starter med drengen. Han har sådan et, som tit, et rundt hoved. Ikke? Og så har han et øre herovre, som er den næste cirkel. Jeg er allerede færdig. Du er allerede færdig, ja. Ja, tillykke til alle vinderne. Tak for det, Christine. Det er godt lige at følge op på det. Så har han sådan lidt noget højt hår, som går op i en cirkel her. En lidt rund trekant her. Og så buler det lige lidt ud her også. Så har han sådan cirka midt i hovedet en cirkel her. Det larmer sker. Så har han lige her ved siden af øje en streg, der går ned. Med en lille halvcirkel på. Det er hans næse. Og over på den anden side af det, der har vi det andet øje. Så godt, du er glad, Asger. Tillykke med det. Så tegner vi lige pupillerne ind her. Og så har drengen her, så har han lige sådan en lille bue her. Og en mund ned sådan her. Han står og smiler. Så skal vi lige, han er ikke helt så rundt i hovedet på den her side, så det retter vi lige lidt til. Og inde i øret laver vi lige sådan en streg der. Det er lige før, der går en halv time, før vi er færdige. Ja, det gør der nok i dag. Det er også okay. Vi går over på weekend nu, så det er helt okay. Så har han lige sådan en lille firkant her som hals. Og som krop tegner vi en, hvad er det her for en form? En firkant, ikke? Jeg begynder at ligne lidt. Bare prøv lige at scrolle ned der. Nej, det kan jeg ikke lige gøre her inde i det der program, skat. Det kan jeg gøre på computeren bagefter. Nå, men nej, det skal du lige gøre nu. Nej, det kan jeg ikke, skat. Nej, det kan vi ikke lige gøre ind i det der. Sådan her, så armen den går ud her som sådan en, jamen, så en firkant. Ikke på den der, men nej. Det der. Nej, der skal vi ikke scrolle noget, der skal vi ikke sidde og kigge på noget lige nu. Jo, jeg skal lige se den der. Nej, ikke nu, skat. Og så, så går der en firkant ud her. Og en firkant op her. Det er armene. Jeg bruger lige firkanterne, fordi det er til at, så kan vi nemmere forstå, hvordan det lige er stykket sammen. Så går der en firkant ned her. Hvor vi lige laver en streg midt imellem, så bliver det til hans to ben. Og det er godt. det er godt, Buster og Sylvester, de glæder sig til at få noget på værelse. Det er så perfekt. Det er godt, Vibeke. Så tegner vi lige fusserne her, som er sådan nogle cirkler. Og drengen, han står, der laver vi lige en cirkel. Han står med sin søster i hånden. Og så kan vi lige tegne en firkant over her til søsteren. Og så hendes krop, som er en firkant her ved siden af. Sådan der. Sådan der. Og hun har en kjole på. Så den ser sådan her. Det er også en firkant, men lige det, der hedder sådan en trapezform. Hendes ben er nogle små firkanter, der går ud her. Med cirkler for enden. Sådan der. Jeg kommer til at tegne på mine bukser. Kommer til at tegne på med tus eller hvad? Nej. Nå, når bare en blyant, så gør det ikke så meget. Så skal vi tegne hendes hoved, det er også en cirkel. Jeg prøver lige sådan at stikke ud. Og en hals, der forbinder det. Og et øre, som også er en cirkel. Hun har noget hår, det er sådan en halscirkel, vi lige putter på her. Det går op sådan her. Og en lille sløjfe, som er sådan to cirkler, der sidder der. Jeg håber, I kan følge med. Hej, jeg kan se, Janni Strøm, hun skriver. Hvem er det nu lige, Janni Strøm, hun er? Det er mor. Det er mor, hun sidder også og kigger med. Hej, hej. Det kan være, hun er ved at være færdig nede på sygehuset i Silkeborg. Så skal vi lige have tegnet en hestehale. Den gør vi sådan der. Sådan lidt en S-form, der så går ind og lukker her bagved. Og pigen, hun har selvfølgelig også to øjne. Og lige midt imellem, der går der en streg ned med en lille halvcirkel på. Hun smiler sådan lidt mere herovre i den ene side. Sådan der. Og så tegner vi lige øjne herinde. Og et par øjenbryn. Og drengen, han får også et par øjenbryn herovre. Og hendes arm, hun står og vinker, så den gør sådan en firkant. Der gør sådan her med en cirkel på. Så står hun sådan her og vinker. Hun vinker nemlig til sin mor, der kører på arbejde på hospitalet. Lidt ligesom I har gjort i dag, ikke også, drenge? Sådan der. Og drengen, han får en firkant herovre. Med en lille sådan dut på, som er tommelfingeren. Nej, jeg tror, det er børnene, der gik på hospitalet. Ej, børnene her, de her børn, de skal jo ikke på hospitalet. De vinker til deres forældre, som skal på hospitalet.
Og er det de begge? Hvorfor farver du den egentlig altid op med sort? Jamen det er godt, du spørger om det, Silas, fordi det er nemmere at se tingene. Det er nemmere, hvis man laver en fejl, så kan vi viske det ud med blyant. Men det gør du jo aldrig. Jo, nogle gange gør det, fordi det rammer lidt, når du sidder og skræsler med papir. Jeg har aldrig set dig med en streg ud. Ej, det er ikke så tit, men det er fordi jeg har øvet mig utrolig meget. Og hvordan er det, man bliver bedre til ting? Øve sig. Ved at øve sig, ja. Godt, lad os prøve at tegne, figurerne herop. Så følger vi bare de her blyantstreg, vi har lavet. Og ned langs hovedet her. Øret. Hvorfor har du ikke følget? Ej, nogle gange så laver jeg lige sådan lidt nogle løse streger, men det kan man jo rette med også. Og Lotte, hun er også med i dag. Hvem er det? Dejligt. Inden mor var ude og hente kajakkerne med den anden dag. Så tegner vi drengens øjne. Og næsen. Sådan der. Og så hans smil. Ja, nu må jeg gerne smage lidt. Og øjenbrynene. Og så tegner vi resten af hovedet der. Og halsen. Så tegner vi lige sådan lidt mørkt hernede, så man kan se, der er lidt skygge. Og så har han faktisk en t-shirt på den. Dem laver vi så bare ved at lave en streg ned på armen der. Og herud laver vi også sådan her en t-shirt. Sådan der. Så nu vil jeg gerne have, at du lige stopper med det. Det larmer, når du sidder og skræsler med papir. Den der kakao. Ja, den var lækker, den kakao. Så tegner vi armen op her. Og så vinker han til sin mor. Sådan der. Og så holder han sin lille søster i hånden herovre. På den måde. Men man kan jo ikke se hende, Torben. Jenny, jeg kan man sige, det program, jeg lige lavede, og introduktionen i her, og skriver den indledende tekst, der kan jeg ikke lige linke til noget. Men lige så snart vi er færdige her, så går ind og linker film, så den står op i beskrivelsen af dagens program. Ja, du må gerne tage en banan. Så kan I se den der. Den var bare lige et par minutter, den er rigtig, rigtig fin. Og I skal også lige se Carsten. Oh ja, skal vi lige gøre det bagefter, når vi kigger det her. Nu tegner vi lige færdigt her. Den er vokset. Firkanten og fødderne. Den er vokset meget. Så tegner vi lige pigen op. Sådan, den er vokset meget. Ja, den er vokset meget. Den kommer lige der. Der sker ret meget, og de får jo vand hver dag. Ej, har du husket at give den vand? Lars, 45 år, har i dag sin debut i tegneskolen. Perfekt. Og hvordan går det så, Lars? Jeg håber, du følger med. Der sidder jo nogle børn hernede, som har... Ikke lige her hos mig, men ude i det ganske danske land, som har tegnet hver dag i, ja, hvad nummer afsnit er det her, 16, 17. Så der er noget, og der er noget at komme efter her. Ja. Så tegner vi lige pigens hoved op her. Sådan der. Og øjnene, cirklerne, med de her sorte prikker inde i. Og hendes næse, som er en streg ned med en cirkel på, eller en halvcirkel på. Og øjenbrynene. Ja. Og så tegner vi lige hendes smil her. Hendes hals og trøjen, sådan her, som er firkanten her. Hvorfor tegner du det der? Det er hendes mund jo. Så tegner vi lige den her firkant, som går lidt sådan her, som er hendes arm op, hvor hun står og vinker. Og så holder hun sin bror i hånden herovre. Sådan her? Det er fordi hun står sådan og vinker. Ikke? Så tegner vi lige hendes lille, jeg sagde vist kjole før, men hedder det ikke? Det hedder vist rigtig nederdelsen den her, tænker jeg. Firkanterne ned til... til fødderne. Sådan der. Og så tænker jeg, at når I har set filmen derude, så ved I også, hvilke farver tøj de har på. Og ellers, så er det fuldstændig op til jer, hvordan I synes, sådan nogle de skal farvelægges. Det bestemmer I selv, fordi alt det, I gør derude, er fuldstændig rigtigt. Vi viser bare nogle ting, som vi synes er sjove, interessant og rigtig meget på opfordring fra jer. I kommer jo med rigtig, rigtig mange gode forslag. Vi har så lang en liste. Den alt for meget. Ja, det er rigtigt, Jacob. Jeg skriver den der, derinde i hvert fald. Marius, Christian og William er med første gang, og de har øvet lidt med et tidligere afsnit. Perfekt. Jeg håber, I synes, det var rart at være i. Vi vil i hvert fald sige tusind tak for nu. Ikke også? Vi har hygget os, som så vanligt. Håber også, I hygger jer. Vi er i hvert fald rigtig glade for jeres kommentarer. Og mig, Silas, han fik lige vandet... Vandet Carsten også. Og så, og Felix han spiser en banan. Sådan er det at have med børn at gøre. Der sker alt muligt. Nu håber jeg, I får en rigtig, rigtig god weekend. Og så ses vi igen, på mandag. Men indtil videre, tak for nu. Og så håber vi selvfølgelig, at I vil følge os på Facebook og på Instagram. Det vil vi være glade for. Sådan at vi kan få lov til at tegne med så mange børn som overhovedet muligt ude i det ganske danske land. Sylvester Axel, vi spiller igen. Der var lige en privat besked. Kan vi sige tak for i dag og god weekend. God weekend. God weekend, tak for i dag. Ha' det godt derude. Hej hej.